og velkommen. I dag skal I lære teknikken Josefineknude. I kan se lidt forskellige eksempler på Josefineknude armbånd her, som er en lille kringleformet knude, som kan se ud på mange forskellige måder afhængig af, hvad snor man vælger at bruge. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver et Josefineknude armbånd, som vi kalder for Mega Josefineknude. Her benytter vi noget snor, som er 4 mm, noget lædersnøre. Du skal bruge ca. 4 meter, for at armbåndet kan nå rundt om din arm. Det jeg starter med at gøre, det er, at jeg bøjer snøren på midten. Og så benytter jeg et knyttebræt. Og starter med at sætte snørene op omkring sømmet her, og har lige meget snor på hver side. Så starter du med din venstre side. Hvor du laver en løkke, tager modsatte side og lægger snøren over løkken, og så fører du snoren nedenunder, se her, sådan der, ned igennem løkken du har oppe i toppen, op i midten af den løkke du har, og ned igennem på modsatte side. Det er ligesom om, man væver op og ned igennem de løkker, man laver. Så er kunsten lige, at man får lagt snøren rigtig fint, når man arbejder med dobbelt snor. Så de ligesom er parallelle hele vejen igennem knuderne. Så har du en fin kringleformet her. Du kan selv vælge, hvor meget du vil stramme den til. Jeg synes, det ser fint ud her. Så tager du højre side og gør nøjagtigt det samme. Du laver en, skal vi have den nedenunder. Først laver du en fin løkke der. Lægger venstre side over løkken. Tager den nedenunder snoren på højre side. Ned igennem løkken. Og op igennem. Og ned igennem igen. Så skal vi have trukket knuden fint op. Og så gør vi det samme i venstre side. Laver en løkke. Lægger højre snor over løkken. Sådan der. Og sådan der. Og over igennem her. Sådan der. Så har vi tre fine knuder ved siden af hinanden. Så kan man så vælge at tage det af sømmet her. Så er kunsten så at bruge lidt tid på at justere knuden, så den sidder rigtig fint og lige der, hvor man gerne vil have det. Og så kan man i princippet tage og måle rundt om sin hånd. Nu er det meningen, at det skal være sådan et rigtig mega Josefine, så man behøver ikke lave så mange knuder, som hvis du for eksempel arbejdede med, her har vi noget lædersnor, som måler 1 mm, og noget nylonsnor, som faktisk er 3 mm, men det er mere blødt i det, så det vil lave nogle lidt mere slappe knuder. Så kan man i princippet bare afslutte det med at bare lige vise jer det hurtigt, hvordan man kunne gøre. Man kunne klippe enden op her, og så kunne man så tage en magnetlås, og så lige med enderne ned i og gøre det samme på modsatte side, og så vil du så have en fin lås på dit armbånd. God fornøjelse.